satellutter sine teser op. Dem, der så det, følte hver især. Nye tider spiger frem i sjæl og krop. For hele verden, den er i forvandling. En smuk idé blomstret frem hos Luther. Så sandt, som mit navn er Hans Tausen, hvor er det dog fantastisk at være tilbage her i Viborg. Jeg tror sørme lige, jeg prøver at gå op her på prædikestolen. Ja, der er godt nok langt op. Fader vor, du som er i himlen, helligt vorte dit navn, komme dit rige. Hej Alvilda, du ser så trist ud. Har du nu fået flere bøder? Nej, det var mega hårdt at være mig. Men hvad er der sket? Der er bare så mange ting, jeg skal leve op til. Jeg skal være god i skolen, jeg skal passe mine lektier, jeg skal passe min lillebror, og jeg skal have tid til mine veninder, jeg skal øve klaver, jeg skal nå at øve flikflak, så jeg kan blive bedre på springholdet, jeg skal rydde op på mit værelse, jeg skal hjælpe mine forældre, jeg skal være en sød pige. Det er bare så hårdt, når der er så mange ting, man skal, og som jeg også gerne vil. Og det er ligesom om, lige meget hvor meget jeg prøver, så lykkes det aldrig rigtigt. Altså, da jeg var i din alder, der synes jeg også, det var svært. Men det var mere fordi, at jeg var så bange for at gøre ting, som Gud ville blive sur over. Jeg var så bange for, om jeg kunne leve op til alt det, Gud forventede af mig. Havde Gud også forventninger til dig? Jeg er glad for, at jeg gled dengang. Jeg tror altså ikke, jeg havde magtet endnu flere forventninger. Nej. Det var sørme heller ikke sjovt. Og vi var hele tiden bange for at komme til at gøre nogle ting, sådan så Gud blev vred på os, og måske ville straffe os på en eller anden måde. Og så fik vi hele tiden at vide, hvad det var, vi skulle gøre, for at Gud blev glad igen. Velkommen, Jeppe. Ja, tak. Velkommen. Tak. Ja, hvad har du så at skriftet for mig i dag? Ja, det er ikke noget særligt. Det er faktisk slet ikke noget, der er værd at snakke om. Altså, det er faktisk ikke noget særligt. Der er faktisk ikke noget at snakke om. Lad nu mig og Gud naturligvis om at bestemme det. Lad mig høre. Jamen altså, det er små ting. Det er virkelig små ting. Altså nu for eksempel i søndags, ikke? Der kom jeg godt nok ikke hen i kirken, fordi jeg var simpelthen så træt, jeg kom til at sove. Og søndagen før, der var jeg der så heller ikke. Og heller ikke gangen før, men så var jeg der gangen før igen. Jeg fik heller ikke bedt fadervor i går. Eller derfor måske tre gange, jeg ikke kunne få bedt fadervor. Fire. Måske fem, så heller ikke mere. Det kan vel ikke koste ret meget. Altså, en kylling, 8 Ave Maria'er, 4 skilling til fattigkassen og 2 stearinlys i kirken. Ja, og så skal du huske at komme i kirke på søndag, ikke, Jeppe? Jo. Men kan vi ikke lige holde det til de 2 stearinlys der? Altså, alt det der med de kyllinger og sådan noget. Altså, min familie får ikke noget at spise, så. Gå hjem efter det, jeg netop har bedt om, og betal til broder Tom. Jeg vil. Jeg er selvfølgelig broder Ip. Tak, ja, tak. Skal ikke gå og gøre Gud fred, vel? Nej, selvfølgelig ikke. Tak. Tak, broder Ip. Det løber op i Guds regnskabsbog. Næste. Hvad var det, han sagde? Kylling og stearinlys. Det bliver dyrere og dyrere at lave fejl. Der var der ingen mennesker, der kunne leve op til alle de ting. Det var nærmest som om, de skulle gå og sige undskyld og gøre alt muligt hele tiden. For ikke at blive pin af pladen, når de døde. Ja, sådan var det. Og det krævede rigtig, rigtig meget af folk. For de skulle bruge så meget af deres liv på at sørge for ikke at få det alt for slemt, når de var døde. Og Luther, han var jo munk, så der var ekstra mange ting, han skulle gøre. Alle forventede, at han kunne holde alle de ting, han havde lovet, og han kunne overholde alle reglerne. Og der var mange regler, kan jeg love dig for. Altså for det første, ja, så var det jo sådan i munkeorden, at der var strenge regler for, hvor tit man skulle bede, hvor mange gange i døgnet man skulle bede. Der var strenge regler for, hvad man måtte spise, og hvornår man skulle spise, og hvor meget, eller måske især hvor lidt, man måtte få lov at sove. Og Luther, han prøvede, og han prøvede, og han prøvede. Men lige meget, hvor meget han prøvede, så synes han ikke, han kunne mærke, at han nærmede sig Gud overhovedet. Ja, han kunne faktisk slet ikke leve op til det.
En dag sidder Luther på sit kontor og læser i Bibelen. Han læser en tekst, der hedder Romerbrevet. Det er et brev, som en af de første kristne, Paulus, har skrevet til de kristne i Rom. Ingen kan overholde Guds lov, står der i teksten. Og det kender Luther alt for godt. Men pludselig slår en tanke ned i ham. Når vi mennesker alligevel ikke kan gøre alting rigtigt, ja, så er det måske slet ikke det vigtigste. Måske er det vigtigste for Gud at give os den gave, at vi kan tro på ham. Ja, så er Gud måske slet ikke så hård og vred endda. Måske elsker Gud os ikke kun, hvis vi gør de rigtige ting. Måske tilgiver han vores fejl, simpelthen fordi han elsker os. Så behøver mennesker heller ikke at rende rundt hele livet og tænke på skæresilden. Hvis Luther har ret, ja, så kan man koncentrere sig om at gøre gode ting for hinanden i stedet. Ikke for ens egen skyld og for at undgå skæresilden, men fordi man gerne vil gøre noget godt for andre. Ja, det var faktisk ret vildt, det der skete der for Luther i hans tårnværelse i Wittenberg. Altså, han tænkte jo noget helt nyt. I stedet for det der med, at man skulle gøre en masse ting for at undgå skærsilden, ja, så tænkte han, at mennesket kan kun blive frelst ved at tro på Gud. Og ved du, hvad jeg tror? Jeg tror også, at du kan bruge Luthers tanker til noget, Alvilda. Hvad mener du? Ja, jeg mener, det virker lidt som om, at du tænker meget over, om du gør ting rigtigt, og om folk omkring dig er tilfredse med dig. Ja, jeg har hele tiden noget at gøre, og jeg vil jo gerne. For jeg vil gerne have, at alle skal godt kunne lide mig. Ja, men der var det jo, Luther sagde noget skønt. Han sagde, at der er ingen, der kan gøre alting rigtigt. Heller ikke dig, Alvilda. Der er ingen, der er perfekte. Og i øvrigt, så er slet ikke det, det handler om. Det handler om, det er, at vi kan tage imod den store, store gave. Det er at tro på Gud. En kæmpe stor gave er det. Og Gud, ja, han elsker os. Også selvom vi gør det forkerte. Og ved du hvad? Jeg tror, det er det samme med dine forældre. De elsker dig også. De elsker dig, fordi du er deres barn, og de elsker dig for den, du er. De elsker dig, selvom du ikke rydder op på dit værelse. Det er alligevel en rar tanke. At jeg ikke bliver elsket for det, jeg gør, men fordi jeg er mig. Ja, men det betyder jo altså ikke, at du ikke behøver at rydde op på dit værelse. For det er jo ikke sådan, at fordi vi ikke får en straf, når vi ikke gør de rigtige ting, ja, så er det lige meget, hvad vi gør. Nej, vi skal stadig huske at gøre tingene. Det betyder, at når vi ikke skal bekymre os længere, om vi nu får en straf, fordi vi gør de forkerte ting, eller der er noget, vi glemmer at gøre, at ja, så bliver vi jo faktisk frie. Så bliver vi frie til at kunne gøre gode gerninger mod andre. Og når vi gør noget godt for andre, ja, så behøver vi jo ikke at gøre det, fordi det er godt for os selv. Så kan vi gøre det simpelthen for at gøre noget godt for andre. Ja, nu får jeg helt lyst til at gøre nogle gode gerninger. Jamen ved du hvad? Så foreslår jeg, at vi begge to sørger for at gøre nogle gode ting her resten af dagen. Jo, det synes jeg også. Som Luther sagde, det er ikke gode gerninger, som gør en god mand. Det er en god mand, som gør gode gerninger. Skal vi ses igen i morgen? Jo, men hvor? Nede ved søen, kunne det være. Der er så smukt. Ja. Og jeg kunne tænke mig at se, hvad der er sket her de sidste 500 år nede ved søen. Ja, det siger vi. Det er godt. Ha' det godt, Alvilda. Ja. Vi ses. Ja, så må vi ud og se, om vi kan gøre nogle gode gerninger. Hvad kan jeg finde på? Hvad kan jeg... God dag, her. Er der noget, jeg kan gøre for dem? Smukken din blomstret frem på slutter. Det er en ny tid i ord og i handling. Det er slet ikke her, det slutter.